The Voice on. Det er The Voice on, og her i eftermiddag med stand-up-komikeren Thomas Warberg i studiet. Meget frisk og i pæn skjorte og sådan noget, Thomas. Jeg har lige fået en sms fra min mor, ja, hvor der står, kan du så lade være at snakke så hurtigt? Du stammer. Den har du først fået fra hende nu? Hun hører radio. Er det en gammel sms? Nej, den er fra klokken 15-16. Okay, men skal vi ikke, nu skal det handle om Thomas i stedet, ja, for. Du blev kåret til Årets Talent 2010, ja. Ja. I sådan noget comedy, halløj. Og der vandt du 100.000 kroner. Ja. Hvordan er de blevet spenderet? Jeg gjorde jo det, da jeg ville være komiker, at jeg sagde, fuck it, jeg skal ikke have noget dayjob. Jeg går bare all in. Det gjorde, at jeg fik en kæmpe gæld. virkelig, virkelig stor gæld. Og nu begynder det at gå godt. Så nu kan jeg betale den ind igen. Så det er mit råd til alle unge mennesker, det er, at lad være med at spare op. Gå all in. Det skal nok lykkes. Og så vind en pris. For fanden, det er super nemt. Du er jo en af dem, som jeg kender i miljøet, som stand-upper, der skriver aller flest jokes. Ja. Er der noget med, at jeg har hørt på et tidspunkt, at du skriver omkring 30 om dagen? Ja. Ja, hvis det er en sløv dag. Det er ret meget. Man kan jo argumentere for, er det jokes, hvis det er noget lort? Hvis det er noget høm-høm. Du skal huske, at du ikke... Det er faktisk fransk, der betyder pony. Ja, hvis det er noget pony. Ja, ja, det gør jeg. 30-40 stykker. Kan ja, jeg og du har sådan din egen teknik. Du fortalte mig en gang over en brunch, tror jeg det var, at du lavede sådan noget med, at du startede en sætning, og så skulle du slutte den sjovt. Ja. Ja, der har været mange forskellige måder at komme derhen, og jeg vækster lidt. Men en af måderne er at starte en sætning, og det kan man jo gøre ved at sige, ja, ved, min far er hestebetjent, og bla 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 bla. Hvad, ja, hvad er sådan en sjov slutning på det, ikke? Og hvad er så den sjov slutning på min far er hestebetjent? Det er også ondt. Hvilket er, at han altid tog mad med hjem, og vi skulle spise hestepære hver dag. Altså, du ved, det har konstruktionen af en joke, så kan vi diskutere, om det er en sjov joke. Ja, det er rigtigt. Men vi hen er et eller andet, ja, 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 ikke? Altså, har du nogensinde stået med en joke på scenen, der var så dårlig, at du efter du er blevet god, har tænkt, har jeg nogensinde stået og sagt det? Han en kollega, der hedder Morten Maj, som er helt op at køre over en joke, som jeg synes er elendig, hvor jeg tror, jeg siger, jeg elsker mine forældre, men ikke på den måde. Jeg har bare engang knaldet dem. Morten Maj synes, det er det sjoveste, jeg har nogensinde sagt, og jeg synes måske, det er, ja, okay, det er sgu lidt dumt. Der er kommet en masse sætninger ind på vores sms-system, ja, hvor at man kan skrive en sætning, som Thomas han så skal lave. Er det ikke en one-liner, man kalder det, Thomas? Jo. Ja, en one-liner-joke. Og det er faktisk en ret svær disciplin, vi er ude her. Altså, ja. Jeg skal afslutte andre sætninger, men Thomas har valgt at prøve at give det forsøg. Ja. Så du har nogle stående på dit papir lige nu, Thomas, nogle sætninger, som der er kommet ind via sms'en. Ja. Og så har du prøvet at lave en joke på dem. Ja, skal vi prøve at tage? Minutter, ikke? Ja. Skal vi prøve at starte med den der, min far er hestebetjent. Jeg elsker at læse hans fagblad Wendy. Jeg kan ikke mere på den. Jeg kan ikke mere. Ja, min far er hestebetjent. Det er et problem, når en chef er gyngehøvdingen. Hvad sker der? Jeg kan ikke mere. Min far er hestebetjent. Det er bedre end min mor, der er hestebetjent. Min kat har sniffet myrelokkedåsegift. Men det er, hvad der sker, for jeg nægter at tage det af min diller. Ej, Thomas. Er diller et bandord? Jamen, det er i hvert fald bare et ord, vi ikke skal bruge så meget. Nej, det er ikke et bandord. Det betyder pony på svensk. Jeg kunne have sagt noget meget værre omkring lige præcis det område. Har I flere? Jeg skal på toilet. Men det kan godt vente. Nope. Ja, så, og det var Heinos lydeffekter. Ja, jeg kan godt lide det. Bling, ding, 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 ding. Nå, men jeg synes, at du klarer meget godt, og du skriver altså 30-40. Kom med nogle flere. Vi har masser af tid. Hvad er den sidste? Jeg var engang nøgen til rockkoncert. Forsangeren fortrød så meget, han stage-divede. Ja, okay. Hippotomonostrenomy kvasilofobi er verdens længste ord og betyder angst for lange ord. Min ven har det, men han udtalte hippo. Ah! Tak, Thomas Warberg, fordi du kom her i eftermiddag, og have en rigtig god aften. Ja. The Voice on. Alle hverdage kl. 15 på The Voice TV.